fjerde kast fanger vi sådan en flot lille havørred. Er du ved, hvor den er flot? Den er lille, men den er sgu flot. Hold da op, en fisk. Ja. Nej, du skal ikke ud af det. Nej. Fuck, det er godt at være tilbage og fange nogle fisk. Shit, mand. Det skulle også bare perfekt være herude. Så jager den efter sådan en lille Tobias. Ja, rolig fister. Rolig fister. Kæft, den er svær net. Ja, den er flot. Den er rigtig flot. Ikke dårlig fisk. Nå, nu skal den ud.